her er den sande historie, der aldrig bliver blevet fortalt om verdens mest berømte prins. Du kender ham godt. Ham, der altid kommer til undsætning, når en dame er i nød. Jeg kender ham bedre. Hey, det eneste han ville var at få alle piger til at føle sig som en prinsesse. Det er da meget sødt. Da Tone Rose sov i 100 år, var det ham, der vækkede hende. Til at kridte skoen på dansegulvet, sagde han værsgo. Da Snehvide tog en bid af det forgiftede æble, var kuren hans kys. Men alt kan blive for meget af det. Og det var præcis det, der fik ham rodet ud i alt den ballade. Ballade? Jeg er bare lidt for charmeret. Ikke andet. Hvordan går det? Får du min gode side? Tre spørgsmål. Begge sider. Det siger de i hvert fald til mig.